sædcelleproduktion, og det hele starter med, at centralnervesystemet sender signaler til hypotalamus om, at der skal udskilles GnRH. GnRH stimulerer hypofysens dannelse af de overordnede kønshormoner FSH og LH. FSH går ind og stimulerer Sertolicellerne til at danne vækstfaktorer, inhibin og testosteronbindende proteiner. Vækstfaktorerne stimulerer Leydig-cellerne, mens inhibin laver negativ feedback på hypofysen. Imens FSH stimulerer de her Sertoliceller, så stimulerer LH Leydig-cellerne til at danne testosteron. Testosteronen bindes så til de testosteronbindende proteiner i Sertolicellerne. Så det her kompleks bestående af testosteron og de testosteronbindende proteiner stimulerer sædcelledannelsen. Testosteronen laver negativ feedback på hypotalamus og hypofysen, mens inhibin stadig laver negativ feedback på hypofysen. På den her måde så holdes testosteronniveauet holdes ret konstant, mens menstruation foregår. Det hele starter med, at centralnervesystemet sender signaler til hypotalamus, som udskiller GnRH, og GnRH det stimulerer så hypofysens dannelse af de overordnede kønshormoner FSH og LH. Og under menstruation der stiger udskillelsen af FSH, som så stimulerer æggestokkene til at modne æg i follikler. Og i folliklerne der producerer follikelcellerne østrogen, og østrogen får livmoderslimhinden til at vokse og danne nye blodkar. Samtidig laver østrogenen også positiv feedback på FSH og især LH. Den store mængde LH den får så folliklen til at briste, og så sker der en ægløsning. Samtidig med at FSH det omdanner folliklen til det gule legeme. Det gule legeme stimulerer så LH til at producere progesteron, som stimulerer livmoderslimhinden til at blive svampet og danne mere slim, så den kan modtage et befrugtet æg, som så kan sætte sig fast. Men hvis der nu ikke sker nogen befrugtning, så vil der blive sendt signaler til hypofysen, så mængden af LH falder. Det gule legeme går så til grunden, og så stopper produktionen af progesteron og østrogen. Livmoderslimhinden kan så ikke vedligeholdes tyk og bliver afstødt. Når den afstødes, så bliver der en masse små blodkar, der bliver redt over, og det er så grunden til, at der kommer blod ved menstruation. Når der så en kvinde menstruerer, så starter hele cyklusen forfra. På den her tredje figur ser man så en befrugtning, hvor det starter med en ægløsning, hvor et æg forlader æggestokken og fanges af æggeledertragten og optages i æggelederen. Så sædcellerne, de kommer ind, og de sætter sig fast på nogle receptorer på æggets beskyttende lag, kaldet zona pellucida. Hernæst så udskiller sædcellerne nogle enzymer, der gør zona pellucida gennemtrængelig for sædcellehovedet. Sædcellemembranen og æggemembranen smelter sammen, og sædcellen den tømmer sin kerne over i æggets kerne. Sædcellereceptorerne på zona pellucida gør så inaktive, så der undgås, at der kommer en befrugtning af flere sædceller. Ægget og sædcelle det er så nu blevet til en zygote, og den her zygote den begynder at dele sig til mange celler. Så det gør den så i 7-8 dage efter befrugtningen. Og efter de 7-8 dage, så har zygoten den har delt sig rigtig mange celler, og den er blevet til det, man kalder en blastocyst, og er nu klar til at sætte sig fast i livmoderslimhinden. Og når den sætter sig fast i livmoderslimhinden, det kalder man implantation. Når den her implantation så foregår, så bryder cellerne ud af zona pellucida og vokser ind i livmoderslimhinden. Og så herefter begynder udviklingen til et foster virkelig sådan rigtig at gå i gang. På den her sidste og fjerde figur, der ser man så de hormonelle ændringer, der foregår under en graviditet. Ud af x-aksen, der står der antal uger i graviditeten, og op ad y-aksen, der har vi de relative hormonkoncentrationer i blodet hos moren i graviditeten. Vi har så det her HCG, som er et graviditetshormon, der produceres af blastocystcellerne i de første 8 uger af en graviditet. Derfor topper det så også ved den 8. uge. Og det her HCG, det danner som sagt til blastocystceller, der senere bliver til foster, moderkage og fosterhinde. Indtil 8. uge, der stimulerer HCG det gule legeme til at producere progesteron og østrogen. Progesteron gør livmoderslimhinden slimet og klebrig, så først at det kan sidde ordentligt fast. Østrogen det så får livmoderslimhinden til at vokse så stor, og så også til at danne nye blodkar, fordi der skal både være plads til at fosteret kan vokse,
samt at der skal være flere blodkar, så der er et større blodomløb, fordi der nu er et lille foster inde i maven. Men efter 8. uge, så er moderkagen klar til at overtage den her produktion af progesteron og østrogen, så der er ikke længere brug for HCG. HCG-produktionen det falder så i tempo med, at de sidste blastocystceller de omdannes til moderkage og fosterhinde, og så er det gule legeme går langsomt til grunden, mens HCG-produktionen falder. Progesteron og østrogenniveau, det kan man se, det stiger hele graviditeten igennem, fordi at livmoderslimhinden, den har på et tidspunkt, den skal aldrig kun vedligeholdes. Den skal hele tiden blive større og mere slimet, så derfor stiger det.